Jeg tror, den ikke spiser dig. Uha. Den gør ingenting. Bum. Det er svært at stå i den sne, hva'? Ja. Kom med. Jeg tror, at de har fundet ud af, at du ikke har noget mad med, Victor. Så tror jeg ikke, de gider være her. Nej. Det gider de ikke. Pas nu på hegnet, ikke også? Må jeg ikke røre op i snoren?